Lige om lidt, der starter eksamensperioden, så her får du 5 tips til, hvordan du kan læse op. Når du så læser dit pensum i Studybox, så har de jo nogle mega fede funktioner, blandt andet, som er tip nummer 1, det er at bruge deres highlight-funktion, hvor du nemt kan finde tilbage til alt det vigtige og skrive nogle noter ude i siden. Et andet tip herfra, det er, at hvis du nu har flere ting, du skal læse op på, så kan det faktisk være en fordel at skifte imellem emnerne, fordi så får man trænet hjernen lidt bedre. Og der kan du så også bruge den her bogmærkefunktion inde på Studybox, sådan så du altid kan gå tilbage til noget af det igen. Og når at man så er ved at være lidt træt, så har Studybox jo også den her mega fede højtlæsningsfunktion. Når det sådan er ved at være lidt sidst på dagen, så kan man få læst tingene op. Og apropos det at blive lidt træt, så kan det altså også være en fordel at læse i intervaller. Du kan fx sætte en timer på hver 45 minut, så du sørger for ligesom at give dig selv de her hjernepauser en gang imellem og lige hvile hovedet lidt. Og tip nummer 5. Aldrig gå ned på snacks. Det er det vigtigste, når man skal læse til eksamen.